Hej alle sammen. I dag skal vi til at lave den mest populære cocktail i Danmark. Vi skal til at lave en Aperol Spritz. I dag vil vi ikke bare lave Aperol Spritzen, det er ganske let. Vi vil også snakke omkring, jamen, hvad er det egentlig Aperol Spritzen er? Hvorfor er den så populær? Hvorfor er det rigtig mange bartender ikke bryder sig om den? Og hvordan kan man måske forbedre den, og hvilke alternativer har vi til den? Lad os starte med at lave Aperol Spritzen. Aperol Spritzen er super let at huske. Det er 6, 4, 2. 6 Prosecco, eller anden mousserende vin, 4 Aperol og 2 danskvand. Det serverer du i et vinglas eller et Aperolglas. De færreste af os har det specialiserede Aperolglas, men det er bare et vinglas egentlig. Det er bare med noget Aperol branding på. Godt lys! Jeg starter altid med min Aperol. 4 Aperol. Seks Prosecco. Jeg har skudt den her video rigtig mange gange, så jeg har fordoblet mængden af gange, jeg har rent faktisk fået rigtig Aperol med Prosecco. Den skal ikke opmåles, den skal bare hældes. Det her gør vi lidt på øjemål. Du behøver ikke bruge Prosecco. Jeg har aldrig nogensinde arbejdet et sted, der rent faktisk brugt Prosecco. Det har altid været cava, selv når I skriver Prosecco på menuen. Vi opmåler ikke vores Prosecco, den tager vi lidt på øjenmål, så kan du altid smage tingene til. Det heldige er, at hvis der er noget, der er gået galt, så går enten til at få mere Prosecco eller mere Aperol. Det kan vi godt smage os frem til. Og så 2 cl dansk vand. Sådan der. Så skal den lige blandes. Når vi har ting med skum, eller når vi har ting med brus, så vil vi gerne undgå at miste alt bruset, så i stedet for at røre, så graver vi. Det er rigtig dejligt at have en barske, men du kan også gøre det med en helt normal ske. Smager vi lige vores cocktail efter. Ja, den er fin. Og vores garnish er enten et appelsinhjul eller et halvhjul. I det her tilfælde, så er et appelsinhjul lidt aggressivt til mit glas, så jeg bruger et halvhjul. Fjern lige de mest synlige sten. Og så skal vi lige langt med cellen. Og så har vi vores Aperol Spritz her. Nogen kan godt lide at røre Aperol Spritzen med appelsinen i. Jeg synes ikke, det gør den store forskel. Jeg vil hellere have den her. Ekstremt simpel. Den her vil jeg elske i Danmark, og det er der flere grunde til. Først, så er det en ekstremt simplistisk cocktail. Kræver stort set ingenting, kræver noget mousserende, kræver noget Aperol, kræver noget dansk vand. Du kan lave dem lynhurtigt. Det går ikke rigtig nogen ekspertise. Også smager Aperol. Danskerne er rigtig glade for Aperol. Det er også derfor, at hvis du går rundt her i det danske sommerland, så vil du se rigtig mange skilte, hvor der står 2 Spritz eller 2 Aperol Spritz for ens pris. Ekstremt simpelt. Aperol Spritzen er også set lidt som fancy. Og det er fordi, du putter mousserende vin i. Det er lidt ligesom amerikanerne, de mener, at en mimosa, appelsinjuice med champagne, er også lidt fancy. Det er virkelig, virkelig trashy. Den her kan mere, og det er mindre sundt. Som sagt, så behøver du ikke bruge rigtig Prosecco. Prosecco bliver brugt, fordi den er italiensk mousserende. En meget populær italiensk mousserende. Og så bruger den italiensk bitter. Men den er absolut ikke nødvendig. Jeg har aldrig arbejdet et sted, hvor vi har brugt andet end cava. Det er altid været det, der er brugt. Du kan også slippe afsted med at bruge en alkoholfri mousserende. Det har jeg faktisk haft god succes med i det private. Og det hjælper med ligesom at holde procenterne lidt nede, og så kan vi drikke noget mere. Det er altid dejligt. Cocktailbartenderen til gengæld er ikke særlig glad for Aperol Spritzen. Så er det en ekstrem simplistisk drik. Den spiller bare på Aperolen, som vi egentlig bare tønder ud. Det er også derfor, du kan udskifte dine mousserende, uden nogen rigtig lægger mærke til det, fordi det er Aperolen, der er stjernen. Udover det, så tror jeg også, det er lidt fordi bartender har deres egen appelsinbiller, de er glade for. Det er Campari. Også italiensk, også en appelsinbiller, også brugt over det hele. Og så er det bare, det her det er en meget monoton cocktail. Hvis jeg vil forbedre den lidt, så vil jeg smide en lille smule lime i. Det kan gøre meget for den. Det er ikke meget, jeg vil sige en halv centiliter er passende. Igen, frisk presset lime juice.
Ikke den færdigkøbte pasteuriserede. Bare hurtigt op i. Det åbner den dejligt. Nu har vi stadig vores Aperol primær, men vi har også lidt tørhed for vores lime. Og limens syrene hjælper faktisk med at balancere vores cocktail lidt, så vi får meget mere Aperol rent faktisk fremad. Rigtig dejligt. Lad os snakke omkring, hvad fordel og negativ ved en Aperol Spritz er. Fordelen er, den er meget let at lave. Den kræver næsten ikke noget arbejde. Det er en, der kan laves på øjemål. Vi behøver egentlig ikke opmåle ingredienserne super meget. Det er faktisk, at kan hælde dem lidt op. Og det er noget, som jamen, arbejder med almindelige danskere, så kan de fleste drikke det. Negativer. Det er en meget simplistisk ting. Der er ikke særlig mange smagsnoter i den her. Det er Aperol. Måske en smule i mousserende, men kommer ikke rigtig igennem. Og så er det store problem for mig, er, at hvis jeg laver en Aperol Spritz, så skal jeg dedikere mig selv til at lave alt muligt andet med mousserende. For nu har jeg åbnet en flaske mousserende, og den holder sig ikke fantastisk. Så lad os se lidt på, hvad kan vi egentlig måske lave som alternativ. Jeg har to lette alternativer, så er det lidt mere kompliceret. Første alternativ, det synes jeg bare at sige, jamen, når vi alligevel skal garnish med sådan et appelsinhjul her, jamen, så skal vi købe nogle appelsiner, og så har vi en appelsinjuice til års. Her tager du bare Aperol og appelsinjuice. Giver masser af mening. Her får vi også fordelen af, at så er vi på endnu lavere procenter. Igen, der var lige på øjemål. Du skal gerne have en meget orange appelsinjuice. Så har du det omkring. Igen, rigtig meget Aperol. Lidt mere sødende for vores appelsinjuice. Lidt mere rund. Ikke cremet nødvendigvis, men lidt derhenad. Og noget, så vil jeg sige, at den her går endnu lettere ned end Aperol Spritzen, som der er ikke rigtig mange af. Igen, rigtig meget monotont, men gør rent faktisk også nogle dejlige ting. Og hvis du ikke har lyst til at åbne for en flaske mousserende, så er det måske en fordel. Lad os sige, at du bare har fire venner forbi, og I måske ikke gider til at drikke 2-3 Aperol Spritz i træk. Så det er måske et godt alternativ til at dække lidt af de samme behov. Alternativ, så kan man også lave den med tonicvand. Tonicvand giver os nogle lidt andre noter, hvor at vores appelsinjuice primært er sød, har vores tonicvand nogle rigtig bitre noter. Hvad hvis du køber noget, der er nogenlunde serviceerbart. Jeg foreslår ikke at bruge Fever Tree til den her. Men jeg er ret glad for den, der sælges i Lidl. Den synes jeg er fin til lidt de billigere ting. Og jeg får her er meget sjovt, at nu spiller vi meget mere på Aperolens bitre noter. Det her det er ikke alt for smag. Jeg vil sige, at Aperolen kommer rigtig flot igennem her. Appelsinen, lidt bitre mere appelsiner, kommer lidt mere igennem. En anden oplevelse, men stadig i stil med, så er vi også fordelen en brus. Måske kan vi dække lidt af det fancy. Men det er de her to, jamen det er mindre fancy løsninger. Det er løsninger, vi tager, fordi vi ikke har lyst til at bruge en mousserende. Min sidste løsning er lidt mere kompliceret. Hvad vi skal til at lave nu, er ikke en Aperol Spritz alternativ, hvad vi laver bare en anden Aperol cocktail. Vi får stadig Aperolen, og vi får stadig dækket lidt af det behov, hvis folk er der. Som bartender vil du ofte opleve, at folk kommer op og spørger om noget, og så kan du sige, jamen jeg har ikke det her, men jeg kan lave noget derhenad. Og så kan du være med. Vi starter med vores Aperol. 2 centiliter. Og inden jeg får langt, skal jeg lige huske at køle mit cocktailglas. Der tager lige med nogle gange mange ting lige at huske tingene. To kontrol. Appelsinlikør, appelsinbitter. Nu gør vi godt nok både det franske og italienske, men lad os være lidt multikulturelle.
Og så beef eater. Gin. Rigtig dejligt, de her cocktails. Så skal vi bare have noget citronjuice og sukkersirup. Og her, vælg et eller andet sted mellem 1 cl og 0,7 cl. Aperolen her, den kommer til at give lidt sødme, på trods af, at den er bitter. Jeg foretrækker 0,7, men i Danmark, der var der ikke nogen, der vil klage over, at du putter 1 cl i. Så mål lidt efter, hvad du synes. 0,7 er heller ikke den letteste at måle op i en jigger. Rammer du lidt forkert, så skal du nok overleve det. Du kan også vælge at tilføje noget æggehvide til den her. Giv den noget dejligt skub, noget sour. Det gør jeg ikke i det her tilfælde. Det er primært, fordi jeg ikke har æggehvide i huset lige i dag. Hvis vi ikke havde lydproblemer på den sidste video, jeg skød, så vi lavede æggehvide i den her. Til veganerne. Jeg vil fraråde jer at putte sådan noget som kikærte i. Det synes jeg er et dårligt alternativ. Jeg synes, det giver en bismag. Og jeg synes ikke, at de ting ikke ved gøre. Så bare hellere lave den, som jeg laver den her. Så op. Giv en hurtig shake. Få lige smagt den til. Dejligt. Strainer til at stoppe vores store stykker is. Fine strainer til at stoppe vores små stykker is. Og så garnisher vi den lige med noget appelsinskræl. Knæk hen over. Du skal gerne både kunne se alle oliedrupperne ramme væsken, og du skal også gerne kunne høre det. Ellers er din appelsin lidt gammel. Kør den langs kanten her. Ned langs stilken. Og så giver vi den lige et hurtigt skot cut. Det bliver et aggressivt cut her. Og så har vi den. Det her er, hvad jeg kalder en Clinton. Dejligt. Aperolen ligger stadig markant primært. Men efter det, så får vi vores appelsiner fra Contrøen. De er begge to appelsinbaserede, men det er to forskellige slags appelsiner, to forskellige områder, men lidt forskellige måder. Så du har to appelsiner, ligesom arbejder sammen med hinanden og løfter hinanden. Vi har vores underliggende bitterhed fra vores gin. Oven på en platform af balanceret syrme fra vores citron. Rigtig dejligt. Kan helt klart dække det samme behov som vores Aperol Spritz. Jeg har rigtig mange gange, når jeg har været ude og arbejde med andre catering-sæder, så har jeg ofte også lavet noget, hvor jeg bare brugt en gin og Aperol, citron og sukker. Det har også fungeret fint, særligt når folk begynder at blive sådan lidt, havde fået lidt mange Aperol Spritz, gerne vil have noget andet. Det var sådan set det. Vi har selvfølgelig fordelen her, at den her også er lidt mere fancy. Man tager også lidt mere arbejde. Og er ikke lige så rar på procenterne. Det var det omkring Aperol Spritzen. I næste uge skal vi til at snakke med noget tiki, men der kommer ikke noget bag ved logoet i dag, så jeg lader jer komme videre.